into my world. You can't handle the truth! What a knucklehead. Jeg håber at se dig til en profitabel og spændende fremtid. Kommer til Danmark, så kommer de det vel for at blive dansk. Stina, kan du så godt lide at gå rundt og klæde dig ud som en russisk roulette? Er der ikke noget, du har fortrudt, Ruth? Never been so humiliated in all my life. Médaille de bronze. Winner of the bronze medal. Det er fandme uhyggeligt, du. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which så kommer alle kloakrotterne op i rendestenen. Regrets. Smukt billede, ikke? I've had a few. Det tørklæde, de får, det symboliserer et hovmod i forhold til os andre. I did what I had. Du fik en røvfod. Bogstaveligt talt. Bogstaveligt talt. Har du selv gjort det? Ja. Yes, it was mine. En pest over Europa. Skuffede, sure og forbitrede, det er det, de er. Médaille d'argent. Winner of the silver medal. Did anyone ever tell you that you were very, very sexy? Well, actually, no. They never will. I'd like to kiss you, but I just washed my hair. Hvad kan gøre dig stolt som dansker? Jamen, det er de celebrities, vi har. Rejcocktails til forret. Rejcocktails? Ja, det laver jeg fra bunden af. Må jeg noget? Ja. Rejcocktails. Ja. Findes de færdiglavet? Og det gør det desværre ikke. Okay. Men ved du, hvad jeg skal bruge her? Dressing og Det ved jeg så ikke. salat. Kan du vise mig noget? Og vi står faktisk lige her. Dressingen, der kan du betale den her. Ja. Det er klassikeren til Rejcocktail. Det er klassiker. Ja. Jeg aner ikke, hvad diller. Check out the big brain. Hvad er det for en til dig? Den der lidt duskede der. Skal jeg noget kød? Hvad går du efter, når du køber kød? Det ved jeg ikke. Jeg tager bare det første bedst. Well, you didn't miss much. Médaille d'or et champion du monde junior 2011. Winner of the gold medal. Ready or not, here I come. Shucks, what a cutie. De taler til folks hjerter, men ikke til folks hjerner. De taler til folks hjerter, men ikke til folks hjerner. Den julehjælp, den stemmer Liberal Alliance for. Det er korrekt, men... Vores hverdag den er så meget anderledes, fordi der er mange ting, man må sige nej til på grund af økonomi. Og hvis man så også skal holde en jul, hvor man ligesom har skrabt den helt i bund, så der hverken er råd til julemad eller gaver, det påvirker jo både en selv og ens børn. Det er fattigdom. Fordi der står i en rapport, at du ikke kan leve for 3.000 kroner. Jamen det er da fuldstændig ligeglad med. Det er muligt at leve. Hvad
rest my case.